så vandt I? Ja, ja. Ligesom vi sagde, vi ville. Uh-huh. Vi sagde det jo. Lige da I fik det at vide. Vi skreg bare. Vi skreg og ventede os op for at kramme hinanden. Altså, jeg hørte Olivias navn, og der begyndte jeg så allerede at skrive der. Så altså, hele følelsesregisteret har også været i spil, ikke? Og derinde til præmieoverrækkelsen, svedture, rysteture, grædture, kastopture, eller tæt på. Jo, vildt. Ja. Og vi har også lige fået at vide, at vores direktør har en røg op af stolen. Så vi er glade. Altså alle de trin på vejen, hvis I skulle sådan lige nævne 2-3 ting, der gjorde, at I blev i stand til at vinde. Hvad er det så, der har gjort det for jer? Vores kommunikation og samarbejde har været en stor del af det her, vi har vundet. Og så er vi begge to rigtig stærke teoretisk også. Og så det, at det ikke slår os ud at stå på en scene, så vi kan holde et højt humør hele vejen igennem. Deres kommunikation, deres samarbejde. Og det, at de kan holde hovedet koldt, når det er, der er noget, der brænder på. Pressede situationer, ja. Så holder de hovedet koldt og arbejder videre. Og så tænker jeg også deres teori. Altså det tænker jeg også. Den har de formået at få med hele vejen. Og jeres familie har også været her i dag. Ja. Hvad har det betydet? Det har gjort os lidt mere nervøse, men også nu mere stolte over, at vi har vundet, og de har set os. Det er en kæmpe støtte at have dem her. Og hvad skal jeg spørge jer om? Jeg er helt rørt og rundt på gulvet. Jeg ved det heller ikke. Stort tak til Sosu Sjælland for deres kæmpe hjælp og alle de ting, der stillet til rådighed for os. Ja. Den fjerde ting af de tre ting, der er fedt ved at være her og det hele, det er jer. Mm. Det er den opbakning, vi har fået fra Sosu Sjælland. Det er den opbakning, vi har fået til det hele. Og være på sidelinjen og se, hvordan Mette og Olivia bliver sådan behandlet som prinsesser. Og at de får den her følelse af, at de er noget helt specielt. Det er simpelthen så fantastisk. Så, det er det fedeste, vi nogensinde har oplevet. Den sad lige i stand.